Vi vil jo gerne trække nogle store internationale bands til Odense, som der var før i tiden, hvor jeg kan huske, at da Metalmeca i sin tid eksisterede på det gamle posten, der var der jo blandt andet Macabre og andre store internationale bands, der gæstede Odense. Vi skal have samlet alle heavyhovederne igen. Vi er på Kansas City, et spillested, der også huser øvelokaler for en stor del af Odenses musikere. Blandt disse er Niklas Tøbo Carlsen og Søren Christian, to af initiativtagerne bag genskabelsen af Metalmeca. Metalmeca er jo en gammel forening, som har lagt i dvale i en del år, som vi så har vagt i live igen. Vi vil gerne afholde nogle arrangementer, koncerter, fester for det orientalske metalmiljø her på Kansas City, hvor vi ligesom får fokus omkring metallen og får samlet det publikum, som vi ved, der er i Odense. Heavy metal har sine rødder i rock and roll helt tilbage i 60'erne og 70'erne. Men hvor rocken har bevæget sig mere over i mainstream-kategorien, har den noget tungere metalmusik hovedsageligt holdt sig i undergrunden. Dette kan mærkes på udbuddet af koncerter, men også på de frustrerede bands, der ikke kan finde mulighed for at optræde. Vi har omkring de her 40 øvelokaler, og ud af 40 øvelokaler er der i hvert fald minimum 10 lokaler, hvor der er metal, enten et eller to metalbands i. Vi føler lidt, at de er blevet negligeret over de seneste mange år, hvor øvelokaleforeningen har eksisteret. Så vi vil gerne prøve at trække dem ind og gøre dem til en del af de arrangementer, som vi vil afvikle herude, for at få fokus på de lokale bands, for dem ud at spille, for der er rigtig meget potentiale herude. Metalmusik handler i høj grad om fællesskab. Derfor vil Metalmeca også gøre sit for at styrke det sociale miljø. Med blandt andet for- og efterfester og anderledes sammensatte koncertoplevelser. Vi vil gerne dække så meget som muligt. Det skal ikke være fokuseret omkring bestemt dødsmetal eller hardcore. Vi skal hele spektret igennem, så meget vi overhovedet kan komme ud. Men i og med, at folk, der hører metal, er meget gruppeopdelt, og mange hører meget en bestemt genre eller en bestemt subgenre, så vil vi gerne prøve at præsentere folk for noget forskelligt, så vi trækker nogle forskellige genrer ind til arrangementer, så vi får så mange af de her folk, som godt kan lide metal og hegn, ud af deres små huler og ud til vores arrangementer. Kansas City har i mange år været samlingspunkt for Odenses metalmiljø, men nu er ambitionerne blevet større. Der er meget stor vægt for mit vedkommende på koncertdelen og få tilbudt nogle fede koncerter til folk i Odense. Ligesom af Horsens og andre byer er blevet fokus for nogle af de større koncerter med store internationale rockbands, så kunne vi godt tænke os at nu hvor blandt andet The Rock i København også er lukket og ligesom prøve at se, om vi kan trække nogle mennesker til Odense og sige, okay, nu skal det her være Metalmeca. Det er her folk til rejse, når de skal have fede metalkoncerter.